Så kan jeg sige velkommen til Fahad Sharifi, som er formand for Forbundet af Kurdiske Studerende og Akademikere. Det, som mange danskere spørger sig selv om i de her dage, det er, hvordan opfattes PKK af kurdere i Danmark? Opfattes det som en terrororganisation, eller som en organisation, som retmæssigt kæmper for et kurdisk hjemland? Jamen, langt de fleste herboende kurder er fra Tyrkiet af, og de har jo tæt relationer på en eller anden måde til PKK. De har haft, PKK i 30 år i deres nærliggende områder, så de er generelt støttende over for PKK. Der er selvfølgelig også nogle områder af Tyrkiet, hvor kurderne har taget stærkt afstand fra PKK, eller vil ikke relateres til PKK. Men de fleste af kurder her i Danmark er meget, vil aldrig tage afstand fra PKK, fordi det er en del af deres folkeslag. Så de betragter det ikke som en terrororganisation? Langt fra. Hvordan vil du så beskrive, hvordan vil du beskrive PKK, hvis man ser det med de øjne, at den organisation ikke burde stå på en terrorliste? Den tyrkiske og kurdiske problematik har været der længe, og det har været der også før PKK. Da PKK startede, så var det kurdernes situation, at de ikke kæmpede for menneskerettigheder. De kæmpede simpelthen for at blive anerkendt, og deres eksistensgrundlag skulle blive beskyttet. Så PKK var en forsvarer af det her folk, kan man så sige. De blev symbolet for, hvad kurder er. Så har vi selvfølgelig... Altså et folk uden et land. Så et folk uden et land, og at de har et stemme, og det er kurdisk, og der er et kurdisk kultur og historie og lignende. Og der har PKK fremmet og organiseret flere kurdere i Tyrkiet på den måde. Men nu er der jo ingen tvivl om, at PKK også står bag nogle aktioner, der har kostet menneskeliv. Så hvordan forklarer og forsvarer man det, at der er blod i PKK's kølvand? Det er et, når man kæmper imod statsterror, som har været i de tidlige 70'er, 80'er og 90'er langt op, så er det jo et våbenkonflikt, en bevæbnet kamp, kan man så sige. Og det vil så selvfølgelig gå ud over uskyldige militære, politier og landsbysvagter, hvem det er, man taler til. Så der vil blive spildt uskyldige blod. Men hvordan kan vi sige det? De har jo selvfølgelig også stærkt taget afstand fra, at der på nogle måder, at de vil gå efter nogle civile, eller det befolkede om tyrker eller kurder. Det er ikke det, hvad de står for. De vil gerne faktisk samarbejde med det tyrkiske stat og det tyrkiske folk. De betragter ikke det Tyrkiet som et fjende, eller det tyrkiske folk som et fjende. Men hvordan kan det være sandt, samtidig med, at man angriber den tyrkiske stats symboler eller ansatte? Jamen, man angriber ikke. Når du bliver angrebet, så angriber man tilbage. Det er det, hvad en våbenkonflikt er. Vi ser ikke et krig i byerne, vi ser ikke et krig i Istanbul eller Anatolien. Det er ikke, hvad målet er. Når du ser et helikopter eller et fly, der har bombarderet kurdiske landsbyer ved grænsen, og man så svarer ild, så selvfølgelig vil der være tab af liv. Og der er typisk i de fleste tilfælde, er det kurdiske og kurdiske civile, der bliver, fanget i krydsilden. Og jeg vil heller ikke nægte, at vi ved, at i tidligere, der har været noget civilt tab, men PKK har også kommet og taget ansvar for det og har undskyldt. Det er ikke kendetegn ved en terroristorganisation. PKK opfordrer til våbenhvile, opfordrer til dialog, opfordrer til en tyrkisk-kurdisk løsning. Så det er jo ikke, hvad i kendetegnelse af en terroristorganisation er. Men nu hører vi så også, at der er kurdiske medlemmer af det tyrkiske parlament. Nogle af 30, mellem 35 og 40, tror jeg det er. Ja. Som jo ikke tilhører PKK, fordi PKK er en forbudt organisation i Tyrkiet, men tilhører organisationer, som ligger meget tæt på PKK. Ja, hvorfor er det ikke nok? Hvorfor kan man ikke gå den demokratiske vej og sige, at med demokratiets instrumenter vil vi forbedre vores forhold? Jamen, absolut, og det vil kurderne, og det vil også PKK
i særlig grad. Det er ikke, at vi ikke vil, og vi vil meget gerne, og vi har også set en stor fremskridt i Tyrkiet. Hvad vi kan se i Tyrkiet nu er langt fra det billedsyn, vi havde i 90'erne, hvor våbenkonflikten var på det værste, og anerkendelsen var der ikke. Kurder blev kaldt som bjergtyrker. Nu har Tyrkiet anerkendt, at der er et kurdisk folk og et kurdisk problem. Så vi er kommet langt med hjælp fra Vestens pres til at presse Tyrkiet om det. Men samtidig med, at man har givet fri områder til at kunne komme ind i det politiske liv, så har man også samtidig problemer, menneskerettighedsproblemer, ytringsfrihed. Der er over 9.000 politikere, journalister, forfattere, kulturelle fremtrædende personer, der ligger i fængsel lige nu. Der er mange kurdiske mindreårige børn, der ligger i fængsel. Så det viser også, at selvom man har nogle demokratiske, rådighed, frihed til at kunne gøre nogle ting, samtidig er der ikke. Det er jo et nyhedsbureauer bliver lukket, folk, der kommer på parlamentet, der udtrykker sig på en måde, som er kritisk og som er pro-kurdisk, kan risikere at blive sendt i fængsel og uden at vide noget. Så stadig er PKK's rolle er stadig nødvendigt. Lige så snart, at vi kan se, at kurdernes sag ikke længere har nogen grund til at være et våbenkamp, men nu kan det føres demokratisk, jamen så vil PKK nedlægge våben og komme ned fra bjergene. Og hvis de ikke gjorde det, så vil selve kurderne tage afstand fra PKK. PKK har selv sagt, at lige så snart vi ser, at der er et fredelig løsning til det kurdiske problem, jamen så vil vi lægge vores våben. De vil ikke løsrive sig fra Tyrkiet. Langt fra. Det var, hvad der skete i 90'erne på grund af de politiske, klimatiske problemer, der var. Det er det ikke længere. Så løsrivelse er der overhovedet ikke. Der er ikke et uafhængigt Kurdistan, man søger. Det er et tyrkisk-kurdisk løsning. Tak skal du have, Farhad Sharifi, fordi du kom ind og kastede lys over det. Mange tak.